Hej og velkommen til den her video med Bob, bror og tak for kammeratonen. Og den er omvendt. Forfra. Hej og velkommen til i dag. Her er det. Bror, man kan ikke se dig, fordi det er virkelig mørkt. Hej, kaninen. Jeg styrer den lige meget. Det håber jeg. Jeg står. Den ser mig lidt. Og ja, og så er det mig, ikke? Bobby. Lad os Det er jo sådan der. Nu kan man se dig. Ui, bror. Jeg vil lige sige din mund. Jeg er vældig spist. Og vi... hvad fanden? Twins? Hvad er det Twins? Twins. Oreo. Vi har lige spist dem her. Fredagsdæk. Så vi spiser dem her. Minimel. Minimoo. Minimoo. Wii. Og så noget, ja, slet. Og det slipper vi. Vi skal optage videoen med Marvel episode 2. Jeg kommer ind til Den. Bum. Hej, og jeg vil glemme lige at sige noget. Vi vil godt tage millionbanen nu. Det er der, hvor man får 1 million kroner, sådan cirka, ikke? Dom. Vi skal lige se alle vores mænd. Hvad? Se vores mænd. Se. Hvor det først starter vi heroppe. Iron Man, alle mulige, White, Batman. Ja, vi har ikke dem alle endnu. Men ja, vi gad godt have dem. Jeg ved godt, den er mega svær for ham, den hvide. Han står sådan ude på vandet, men ja, han er oppe i luften rent faktisk. Det er bare en case, man skal åbne op i luften på en eller anden luftskib-ting. Med sådan der sølvlås, som man bare kan bruge. Dam. Og velkommen tilbage. Nu er vi inde i millionbanen. Prøv at se alle vores PS4-spillere. Okay. Hej og velkommen til min... Hey, du skal ikke have den tøj på. Det er min storebror Svend, det der. Sig hej. Så var det min venner, der spiser mig det der. Og ja. Nu skal vi køre i bil. Bil. Det må man faktisk godt. Okay. Det var ikke så godt. Der ligger en ø herovre. Det spurgte vi lige hen til. Ej, du har ikke engang fået 100.000, når du skal få 1 million. Hey, bro. Ødelæg de der bumser. Jamen, jeg ødelægger bumser. Jeg er nogle gange med at bygge noget. Så jeg banke de der klatter, ikke? Og så kommer vi ned i en eller anden grotte. Gør vi ikke? Det tror jeg sådan cirka. Nej, sådan. I believe I can fly. Man kan ret godt høre mig, der er sådan... Okay. Jeg kan godt lide det her. Lad os prøve den der ting til at vaske dem op. Så kommer vi ned i en eller anden hule. Bum. Bum, skaller. Her nu er vi nede i hulen, og ja, der er meget smukt. Her, når Man får mange penge. fanger Spider-Man. Eller er det Spider-Man, der fanger du? Jeg kan ikke huske det. Så er det godt, vi har... Dr. Doom med... Nej. Whee! Dr. Octopus fanger. Dr. Octopus. Jeg hader det navn, Dr. Doom og Dr. Octopus. Er det Dr. Doom, det der? Ja. Fuck, jeg god. Vi er oppe i grotten igen. Ej. Et shot. Banana. Jeg vil have dig. Banana. Shit, det er lidt kedeligt at gå i vandet.
Ja. Du skal over til den der mini-frøskrydning. Ja, den er mega sej. Det giver mega penge. Kom nu hen til den. Ja, nu er vi på mini-frøskrydning. Du skal dø. Du skal dø. Du skal dø. Jeg kan se, hvor mange penge der er. Ud af 1 million. Fredeskud ind i rigtige marked har givet 1 million. Eller mere. Ja. Vi er nødt til at skifte dem, mand. Hvorfor? Godt, nu er den ude af den der fælde, ikke? Nu laver vi bare det den her, bare fordi... Nej, det kan vi ikke. Der skal stå Lego. Er I klar? Bil, den. Hvad fanden var det? Ej! Bravo. Tak. Jeg har skrevet mig. Okay. Vi ser, hvordan man kører lovligt i Marvel. Bare køre alle menneskerne ned. Julian kører ikke særlig lovligt i Marvel. Sådan man kører lovligt i Marvel, kører alle menneskerne ned. Politibetjenten bliver ikke sure. De kigger bare lidt på. Og så en time efter siger de, alle menneskerne er blevet kørt ned. Ups. Jeg spiste donuts, mens det skete. Ups. Ja. Ja, du kan lave magi på dås. Magi på dås. Bomber der. Det der, det er mini-tårnet. I Lego. Ja, Einsteins building. Ej, jeg ved virkelig ikke, hvad de der hus hedder. Du skal flytte dig. Fordi den bygning er sej. Woo! Boo! Woo! Nej, flyt dig nu. Flyt dig. Fuck, du lort. Det er sgu da den der lort. Du skal... Prøv se, hvor god jeg er. Og det er mig. Gå nu væk. Du skal ikke kigge der i spejlet. Vi kan ikke med at få 1 million. Woo! Wee! Og så kommer sådan der. Bup. Wee! Det der gør man kun om lørdagen, når det er fredag i dag. Der hvor vi har så meget slik. Gør han det? No! Hvor er det uflot. Jeg skal Det ligner det skæve Tony Pizza. pizza, hedder det. Ikke pizza. Hey, vi gør det, hvis vi får lige pizza. Wee! Funk. Funk. Nej, jeg vil godt bare have en lille. Fuck, jeg er god. Fordi nu skal jeg lave en Lego-tegn ud af. Nej, væk med dig. Og det er den. Nej, og ned. Bingo, bango, ding, mango. En stor rumraket. Men får penge af. Vi får penge af en sort rumraket, det springer noget i luften. Ja, jeg er i vand. Jeg kan godt lide at svømme. Klar, det skal stå Lego. Jeg er dårlig. Der var lige en lille pause. Mig og Julian skulle lige have noget vand. Og vi overhovedet noget vand her. Nej. Vi fik noget vand ud i og det var tit på at være at lave det her færdigt. For at blive pro-master. Du har 5.000. 500.000. Jeg ved det godt. Ja, du skal bare sætte ordet. Det var flot. What? Hvorfor får jeg så mange penge? Nå, jeg behøver. What? Fuck, jeg har mange penge. Og det her. Kan jeg lige se der? Det var mig, der har med en virkelig stor hjerne. Eller han var en stor hjerne. Hjelm. Jeg tror ikke sådan jeg tror ikke andre kan lave så kan lade sig. Nej. Nej. Nej, hallo, jeg ved godt bare.
Bum! Chikodong. Det er alle kineserne, der siger det. Hvis du kan sige, at der er en hamburger i Kina, skal I bare sige sådan her. Nisi, wow, hamba, wow, wow. Det er en hamburger på kinesisk. Kinusik. Det er kinesisk. Det er kinesisk. Dong bam tinko. Løbende. Hvorfor kan man ikke ødelægge en tænde? Nu kan jeg ikke se fjernsyn mere. Så kan jeg ikke se alle de indbruds, der kommer hver dag. Din mand leger. Med din gode pop og billy. Og så nu får jeg nemlig en... Når jeg lige har ødelagt alt det her, som der er lovligt faktisk. Og det skal så kommer der en motorcykel. Og det skal lige siges mig, at Julian har været til gymnastik i dag.